Og hvis du ikke fjerner den lille fugle, så smadrer jeg den! Nu stopper du ikke! Kom med den lille yttinger! Du er også bare blevet for flabet, hva'? Ja, sygt flabet. Du er sygt flabet, fordi... Jeg tænkte, nu kommer den igen. Hallo, Gullegøj, vi skulle lige gøre noget på dig. Det går ikke. Nu gør det helt underligt. Kan du være, Isak? Kan du være? Isak, kan du være, du ikke Kan du være? Kom op. Er du optaget det ikke? Kom on. Ej, hvor er du syg i hovedet. Bare fordi du blev så måden, hvor vi kalder kamel. Det er virkelig godt. Nej, der er jeg vundet. Må jeg lige fortælle, hvad det var? Jeg skulle lige se i gang med at fortælle, hvad det var. Jeg var lige sang. Jeg var lige klange, fordi jeg elsker julen. Den er kød. Og den er dummere end en anden. Ej, er du en spasmod? Det kan man godt lide nu her. Den opfører sig ikke lige nu, hva'? Ja, for du har lært. Ja, så stopper vi det der optagelse der. Ja, hvor du er. Nej, mand! Nej, det betyder faktisk mor på tegning. Hvad? Hvad betyder det? Det betyder mor på tegning. Au, det får altid det der. Au! Okay, knytlev. Men ja! Bare ud siden, og så trække op. Sejnet! Au! Lav. Du er en kat. Bye bye. Den der gør. Du er der i håret, hvis du ikke holder op. Det er mig, der starter det hele. Ah, nej, så er der. Sigte ned. Ja, sejler, det bliver lidt for hårdt. Jeg tænker ned, ikke? Det er dog bag. Hvad med det? Ja, Nej, ikke? Ej, det er bare for helvede. Stop. Hvad er det, du ikke spiller? Hvad er det, du ikke spiller? Ja, okay, hvordan sagt? man kan ikke lige fremstille noget. Ja, det skal jeg lige. Det i dag så var det 2 minutter, jeg stod mod nu. Og du kan bare slet ikke tage det. Jeg kan ikke minde, at jeg går, når du bare Kom. Jeg er ikke venner med ham. Nej. Jeg knækker det der. Au. Au, I kan godt sætte noget. Du skal gøre noget, ikke? Men bare være rigtig hårdt. Nej, det gør jeg ikke. Så hårdt, at du begynder at knive til over. Nej. Skal du det? Så bakker jeg bagud. Prøv at gøre det. Prøv. Nej. Nej, nej, jeg gider ikke. Jeg hjælper dig, Mi. Mi, jeg hjælper dig. Okay, er du klar?
Jeg kan ikke sige det, det gør virkelig ondt, det gør jo. Ja, okay. Hvad skal Det jeg gør, gøre? han kommer til at gøre dobbeltlån, end det plejer. Ej, okay, så gider jeg slet. Har du så hårdt, jeg kan. Jeg hiver ham her, og det gør altid. Så nu det. Au, slip nu i det. Eller jeg Nej, lever. Gro, hvis du ikke går væk, ikke? Jeg presser. Nej. Sejner, hvad var det, jeg sagde? Hvad skal jeg gøre for at du slipper, mand? Spørg kom i tidsmanden. Nej, det er en rigtig god idé. Du er så stramt. Du går lige på nogle tricks. Okay, nu kigger du ind i kameraet og siger, du vil aldrig nogensinde op i sang. Ej, det gider jeg ikke, og det kan jeg ikke love. Au! Det er voldt, det her. Det er voldt, det her, der. Okay. Lad nu være! Nej, jo hårdere, og jo dummere, så det gør det på mig. Okay, du får et trick nu. Okay, du skal finde noget. Har du et sidste ord? Okay, det Har I et sidste ord til kameraet? Hvad? Har I et sidste ord til kameraet? Hvorfor? Jeg slog. Han er spænder. Ej, Line, hvor